Good day, og velkommen til Focus Games. I dag, der skal vi prøve et helt nyt simulatorspil, som er mega populært inde på Roblox. Og som I nok ved, så glæder mig altid til, når der kommer nye simulatorspil, fordi det er selvfølgelig mega fedt, når det er Roblox. Hvorfor skulle det ikke være det, når vi er mega fedt? Oh my god, det er mega fedt. Vi synes, det er ligesom fedt, som jeg synes, det er. Så husk at smadre den like-knap fuldstændig, så den eksploder, og så den sådan set ikke eksisterer længere. Sådan som jeg har forstået, så kan du enten være, du kan være uskyldig, du kan også være kriminel, man kan være alt muligt, men man kan også være superhelt, og det er selvfølgelig det, vi skal være i det her afsnit der. Selvom jeg har en god idé om, at det nok kommer til at koste. Oh nej, hvorfor står jeg her? Okay, jeg ved ikke, vi er lige kommet ind, og det er allerede rimelig kaos. Man kan slå på folk. Jeg kan se, at folk de slår på hinanden. Okay, klik her til talk. Okay, jeg tror, vi er okay safe indtil videre. Vi kan snakke med ham her. Okay, klik her til talk. Vi skal snakke med ham her, Saf. Hallo, velkommen, din nye mand. Hyggelig at møde dig, Focus Games. Mit navn er Safo Apian. Okay, det er et mærkeligt navn, du har, men kan vi ikke bare kalde dig Saf? Det tror jeg bare lige, vi gør. Bare kalde mig Saf. Ja, det er også det, jeg tænkte mig at gøre, men okay, fair nok. Jeg er her for at hjælpe mennesker med at træne deres superhero powers, eller deres superkræfter. Okay, så du vil have superkræfter? Ja, selvfølgelig vil jeg have superkræfter. Kom med dem. Okay, han vil hjælpe os med at komme til at blive startet. Men du er nødt til at vide, at det vil blive en lang og en hård rejse. Hvad, man er superhelt ikke mega nemme at blive? Sammen her er han mega sej, mand. Damn, han er sej, ham her. Han er mega sej. Okay, du er nødt til at øve dig og træne rigtig, rigtig hårdt til at komme hen til et eller andet sted, mindst et eller andet menneskeligt område, jeg ved ikke, hvad det er. Okay, så vi skal gå ind der, så skal vi gå ind der, og så skal vi steppe ind til der, og så får vi nogle superheldige power, og det er der alt det hårde arbejde ved træde eller give på det. Okay, og altid husk, at man skal... hvis du ikke offrer noget for din drøm, så kommer din aldrig drøm, så kommer det aldrig til at lykkes dig. Okay, lad os starte. Der er få ting, du har brug for at vide. Først, så skal du altid være forsigtig, hvem du leger med. Okay, ja, det tror jeg er en god idé, hvis der er nogen, der er mega stærke. Ja, god idé. Fordi mange af dem er rigtig stærke og har en gang til at bank dem op. Fedt, mand. Vi skal da sgu da have en gang, mand. Hvis I er klar på, at vi skal have en gang i det her, så vær sikker på at gå ned i kommentarfeltet og skrive ja dernede, så jeg ved det. Hvis du ikke gider, skal du også bare skrive nej. Okay, vi siger her. Okay. De kan altid gøre, de kan lave krig mod dig, eller vores gang her, Focus gang, mand. Hvis du får ind i fremtiden. Selvfølgelig får det, mand. Jeg har allerede en Focus. Jeg har Focus gang, joiner mig. Husk, at de her stærke mennesker vil have aura. Det er sådan noget rundt om dem, som giver dem nogle ting. Okay. Der er godt, der er mange ting her. Okay, ja, det er godt, fedt. You can become a lawbreaker anytime just by killing someone. Okay, hvis man dræber nogen, så bliver man kriminel. Okay, du kan også blive en hero, hvis du dræber de dårlige. Okay, fedt, mand. Hvis vi dræber dem, de onde, så bliver vi en hero. Eller så bliver vi en superhelt. Du kan fortælle, deres status ved at kigge på deres navnekolor, eller deres navnefarve. Okay, og jeg kan fortælle bare ved at kigge, at du er meget svag. Hvad er det for noget at sige, mand? Jeg er mega stærk. Har du set? Du kan ikke se min muskler, det er derfor. Okay, hvis du bliver stærkere, så er du nødt til at træne dine hænder og din krop med dine kræfter right now, med dine kræfter lige nu. Du kan ikke træne noget som helst noget. Så jeg vil give dig en eller anden ting, som gør, at hvis jeg klarer nogle opgaver eller nogle jobs for ham, så vi kan bruge dem. Okay, og dem kan vi bruge dem til at træne, de her tokens, dem skal vi bruge til at træne til at få nogle af de her superheltekræfter. Fordi du kan bruge de her tokens til at opgradere din træning. Speed til 9 level, yes. Når man har nok af de her tokens her til at opgradere dem stats, så skal jeg bruge dem på det. For eksempel, hvis du opgraderer din styrke, så kan du opgradere dem fra 1 til 2, så du slår 2 gange så hårdt for eksempel. Og 2 til 4 gange så hårdt, 4 gange, ja, og så videre. Yes. Okay. Jeg kan få 32 i det max, tror jeg. Og et slag, eller et mere. Okay, fint nok. Okay. Kom tilbage, efter du har klaret nogle opgaver, og så fortæller jeg, hvad vi skal gøre næste gang. Så nu får vi nogle opgaver. Vi har fået nogle opgaver. Vi er nu i gang. Det er mega fedt, det her. Det, jeg skal gøre, jeg har dem her. Ja, okay, så vi kan slå her. Så vi skal træne vores styrke her. Jeg kan se ham, han tager nogle armbøjninger, det er nice. Så vi træner en hel masse her. Jeg tror også, man kan slå på andre. Okay, jeg tror ikke, vi skal passe på med at slå på alle mulige.
Jeg tror godt, der kan være nogle farlige, så vi skal træne det her. Den skal vi træne 20 gange, og så skal vi træne vores krop, og det gør vi altså med vægt. Vægt. Sådan der, nu vi klarer den. Done. Cast. Okay, jeg skal ikke gøre noget finere. Nu skal vi tage, og det er armbåndinger, sådan der. Så træner vi vores krop og vores bryst, altså. Så det er fedt, når jeg tager lige en tår om min sodavand imens. Og så gætter jeg bare lige på, at vi lige tager de her 20 her. Wow, ham der, han har nogle onde super. What? Han lagde lige nogen, han kaster fireballs. Wow, han er stærk, mand. Han kaster fireballs om der, mand. Ham skal vi ikke lege med, det kan jeg lige sige allerede nu. Sådan der, nu har vi trænet os der. Nu skal vi hen og snakke med ham her. Please, ikke dræb mig. Jeg er bare en fredelig lille borger, der prøver at være rigtig, rigtig god. Jeg er sådan lidt. Jeg tror, at vi kan ville med, om vi skal være en ond superhero eller superhelt, eller om vi skal være en god en. Det ved jeg ikke helt. Hvis vi når der til, så skal jeg helt sikkert have jeres hjælp til at gøre det her. Rigtig godt job. Nu, for at blive stærkere, så er jeg nødt til at træne dit bevægelseshurtighed og din hvor højt du kan hoppe, eller hvor god du er til at hoppe. Okay, så det er det, vi skal have. Du simple run og jump anywhere, okay. Så hvis man løber og hopper, så træner man, at man hopper hurtigere og eller højere, man hopper, eller man løber hurtigere, okay. Og hvis du løber hurtigt nok, så kan du løbe på vand. Oh my god, hvis man kan løbe mega hurtigt, så kan man løbe på vand. Det er sindssygt fedt. Ej, han lavede sjov med os. GG. Men måske bliver det en mulighed senere, siger han. Okay, gå hen og træn, og så kom tilbage, når du er færdig. Det vil jeg gøre, okay. Nu skal jeg bare ud og prøv at se her. Bare ved at løbe, så nu får jeg altså det her. Hvis vi så løber og hopper samtidig. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan hoppe. Jeg hopper da, men det er som om, der ikke sker noget. Måske skal jeg først træne det andet der. Okay, vi løber lige lidt først. Så lige nu skal jeg først løbe her. Jeg ved ikke, vi har en menu her. Og der er noget info, der er noget skill. Der er vores gang. Okay. If people play this game. Hvis folk spiller det her, så vil der en update så hurtigt muligt. Så vi får snart et gang. Hvis når der er mega mange, der spiller det, så skynd ind og spil det. Jeg lægger link til beskrivelsen til, så du kan komme ind og spille det. Det er mega fedt. Så har vi noget settings her. Jeg ved ikke, hvad det der er. Okay, nu har vi nået det. Kan jeg hoppe? Jeg kan ikke hoppe jo. Train jump ability. Men det vil jeg også gøre, men jeg ved ikke, hvordan jeg hopper. Hvordan gør vi det? Okay, det er det noget helt andet. Jeg kan ikke hoppe. Der sker ikke noget. Det er sådan, der sker noget, når jeg hopper. Kan jeg sådan gøre et eller andet? Skal jeg hoppe et andet sted? Ja, det er sådan, der ikke rigtig sker noget, når jeg hopper. Kan I se det? Okay, det kan godt være, at måske vi skal have noget mere speed. Kan I se, jo mere vi løber, jo hurtigere stille og roligt løber vi. Jeg ved ikke, om der er et bestemt sted, vi skal gå hen for at træne det der jump ability, eller så vi kan hoppe højere. Fordi lige nu, I kan se, når jeg hopper, så sker der ingenting. Men vi får de der dødninghuder der. Og det ved jeg ikke, om vi kan bruge et eller andet sted. Der er en der menu hernede. Okay. Next, det er sådan en rang, det her, hvad vi har. Okay, så det er vores rang lige nu, hvad vi har. Den er, jeg tror, det er nok det laveste regn, vi har lige nu. Jeg ved ikke helt, I kan se, det ser ret godt ud. Vi har en mega lækker by, som vi kan være super heldige. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg kan hoppe. Jo, folkens, jeg er tilbage, og nu virker det. Jeg kan hoppe nu. Før kunne jeg ikke hoppe. Der var et eller andet galt, så jeg ikke kunne hoppe. Se, nu kan jeg hoppe. Nu kommer jeg til at gå mega hårdt. Okay, kan jeg så løbe, og så kan jeg gøre sådan her. Og så tror jeg, jeg træner begge dele. Det er mega smart, det her. Så nu træner vi begge dele på samme tid. Det var også det, vi skulle før. Nu har jeg før fundet ud af det. Og nu er vi tilbage. Og det er mega fedt, det her spil her. Jeg glæder mig til at høre, hvad ham der har at sige til mig bagefter. Og jeg har stadig ikke brugt de der points der endnu, fordi jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Sådan der. Okay, vi kan snakke med ham her nu. Lad os snakke med ham her. Hvad er han stolt af mig? Oh yeah, man. Nu skal vi komme til at snakke om det mest tænkte. Min hjerne, eller det kommer til at være min kræfter der. Min superheltekræfter der. Okay, men hvis du bliver stærk nok heroppe sådan med din hjerne og sådan noget i forhold til kræfter, så kan du blive usynlig. Eller man kan også lave en kopi af sig selv, som angriber andre folks hjerner og sjæle. Og man kan også cross dem og kille dem ved at kigge på dem for lang afstand. Men der er rigtig mange ting, man kan. Og man kan løfte op over grunden og så flyve. Man kan flyve. Og det er fedt, man flyver helt op til himlen. Det er mega fedt. Og det mest simple og nogensinde måde, og du kan træne derpå, det er ved at meditere. Okay? Hvis du ikke tror på, hvad jeg lige sagde, så kom tilbage, når du har mindst 100 af de her psykologisk kræfter. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Okay, jeg fortæller dig, hvordan du kommer til at bruge de her. Så kan vi blive usynlige. Det er mega fedt. Okay, det er den letteste at lære, men det bliver mega fedt at lære, vi skal så meget blive usynlige. Okay, lige nu kan du ikke lære nogen af dem. Min mind, som han kalder det, er alt for svag, så det er sådan noget værre derude. Men det går vi til at klare nemt, det her, okay? Nu skal jeg bare træne det her, og jeg kan meditere nu, så sidder man bare her med til det her. Hallo, hey, au, au, au!
Hvad har jeg gjort dig, mand? Jeg sidder bare med... Hvad er det for noget? Jeg sidder bare og chiller, og så kommer der et eller andet sindssygt irriterende type. Okay, vi gemmer os. Vi løber her og gemmer os. Vi gemmer os herovre. Det prøver jeg herinde, ikke op? Så kan vi se, hvor skillet er. Vi har ikke nogen skill nu. Jeg tror, vi kan se her, hvad vi har. Her har vi det her string. Se, det er det her, vi kan trykke her. Click here to upgrade and train faster. Okay, så her kan jeg så opgradere det her. Her kan jeg også se, hvem har. Så mit movement speed her. Så det kan jeg få 2x for 100 af dem her. Kan I se det? Det har vi ikke lige nu. Vi har ikke 100 af det her. Så det koster altså 100 af de her special points, tokens her, som vi, whatever vi skal kalde dem, når det er, hvis vi gør det. Okay, vi sætter os her og mediterer lige ud til vandet. Dejlig afslappende med en lækker, lækker restaurant, hvor vi kan få en burger, når vi selvfølgelig har trænet det her. Så I kan se, at vi kan nemlig få alt det her. Så vi skal bare have de her points her. Jeg ved ikke, hvis vi lige prøver at trykke her, og så trykker confirm. Ja, så jeg ved ikke, jeg tror ikke, at indtil videre har jeg faktisk ikke det. Jo, her var det. Her kan man købe de her point her, som er mega, mega, mega fedt. 2 gange for VIP. Hvordan får jeg VIP? Okay, det er måske hernede. Det her, nå, wow, det er sindssygt nyt der. Det er nyt der. Det er simpelthen en subscription plan, så du simpelthen kan subscribe for at få det her. Så du får $200 daily reward. Du får 2 gange all rewards. Okay, jeg kan lave en gang. Det er mega fedt. Det skal vi så meget. Det er det, vi skal lave. Vi skal lave en gang. Så bliver vi nødt til at prøve. Okay, vi prøver at købe en måned. Vi prøver at købe en måned. En måned, tror jeg, det er nok. Køb. Jeg kan ikke købe den, eller hvad? Den kommer nok op på skærmen, men det plejer nogle gange at være lidt forsinket. Så hvis vi prøver det her, så prøver vi lige se, om vi kan lave den her gang der. Hvis den selvfølgelig gider at komme. Kom nu, mand. Jeg vil helt vildt gerne have det der. Ja, og det siger den, vi ikke har råd til. Hvor var det der, vi kunne købe henne? Var det her? Det var her. Okay, kom nu. Ja, der kom den. Okay, den er lidt langsom. Så er den der. Nu køber vi den for en måned. Nu har vi det her dobbelt op. Nu får vi budværelse for dobbelt op. Får vi så også dobbelt op på det her? Nej, okay, det gør vi åbenbart ikke lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor vi får dobbelt på det her. Stort det, vi får dobbelt på det her. Helt seriøst, har den tyndt mig. Okay. Nå, vi kan ikke lave gang endnu, men jeg ser på, at vi snart kan lave gang. Jeg troede, vi kunne lave gang nu, så det er faktisk løjet lidt omkring det der, hvad der stod der. Men sådan det jo nogle gange. Så det kan vi gøre så meget ved. Hvor var det, jeg så her? Det var det her, ja. Okay. Jeg får 2 gange token, hvis jeg får 2 gange all rewards. Jeg ved ikke helt, hvad det vil sige. Nå, det er dem her, jeg får 2 gange all rewards for. Okay. Så nu kan vi faktisk købe 400 af dem her. Vi prøver lige at købe det her nu. Bare lige for at se, hvor godt det kommer til at gå. Okay, sådan der. Det kan også kun der. Nu får vi får jo dobbelt nu, så det er mega smart. Okay, så kan vi se her. Nu kan vi nemlig opgradere det her skill her. Og noget, jeg tænker, det kunne være fedt at fyre dobbelt op på det movement. Det kunne være fedt. Og måske også vores hoppekræfter og vores mind her. Fordi det får vi ligesom brug for. Så har vi stadig en til. Hvad er det for en? Det er, vi kan koste så også 100. Nu koster det 200. Okay, det koster 200 nu på den måde. Fint nok. Okay, jeg tænker, vi starter lige med at købe det her. Jeg lige nu føler ikke, at vi har brug for mere end det der. Sådan her, vi har faktisk klaret den her nu. Vi har klaret den her nu her. Nu får vi dobbelt op på det. I kan se, nu får vi 2 gange. Næste gang, vi så opgraderer, den koster 200 nu, tokens nu. Så får vi altså, nu se, så kan vi nemlig, det koster 400, så får vi 4 gange, og så 8 gange, og så videre. Så det er mega smart, at man gør det. Og så kan man selv vælge, hvilke kræfter man vil have. Altså det der mind der, det tror jeg er rimelig godt at gå op i. Så det prøver vi lige at spørge op til. Vi prøver at starte med ham her igen. Vi er glade for at starte med ham. Tillykke, du har nu lært at blive usynlig. Hvordan gør det? Og det gør jeg ved at presse T. Fedt, mand. Så når vi trykker T, så bliver vi usynlige. Okay, men husk, at du kan gemme, men du kan ikke hide gennem for mennesker, som er højere psyke end dig. Og det er sindssygt lavet. Det er virkelig genialt lavet. Så folk, der er højere i det der psykisk stat der, den kan vi ikke gemme os for. Så det er sådan, det er. Okay. Jeg så her, at jeg vil miste min den her usynlighedsbesiddelse, eller når jeg er det, hvis jeg bruger et eller andet attack, hvis jeg angriber med et eller andet, og det vil not be, jeg bliver ikke helt usynlig, okay, GG, jeg tror, jeg bliver helt usynlig, mand. Okay, nu vil jeg lære dig et move, et nyt move, som hedder Energy Sphere Punch, okay, det lyder som et rimelig kraftigt slag, okay, ved du, at du kan... Okay, do you know that when, når du slår hurtigt og stærkt nok, selv i luften, så even the air itself will blow just like a small. Okay, så laver sådan en eksplosion, når man slår, tror jeg det er. Okay. Okay, så ja, det samme koncept. Nu skal vi bare have 1000 strength. Ellers så vil det bare være et normalt slag. Okay, så når du får 1000 strength, så får vi opgraderet det der strength der. Der er en stor en over der, så du kan få nok kræfter til at bruge dem. Okay, hvad er det? Når der er en stor sten lige over der, så du nok... Hvad? Prøv lige at vente. Der er en stor sten lige over der. Nu har du nok kræfter til at bruge den. Husk at blive ved med at slå på den, så indtil du får 1000 strength in no time, på ingen tid. Kom tilbage, men når du har det, fedt. Hvad er det for en stor sten?
Okay, der er en stor sten herovre, den vil jeg gerne have mig til at slå. Okay, lad os prøve at slå her. Okay, så så får vi 10, når vi slår på den her. Når vi slår på den her store sten her, så får vi åbenbart 10 i det her. Så nu går det altså rimelig hurtigt. Men spørgsmålet er så, hvis vi prøver at gå ind her i vores menu her, og så ind her. Nej, ja, vi kan også prøve det usyn noget der, det er meget fedt. Prøv at se her. Hvis nu prøver at give den her en upgrade her. Lad os prøve at give den en upgrade der. Så får vi 20 her. Så skal vi gøre det smart. Lad os lige prøve at blive usynlige. Det er mega fedt. Åh, vi er mega usynlige nu, mand. Men det, husk, det er, der er mange, der kan se os, hvis man er over 100, som vi har lige nu. Vi har måske lidt mere end 100. Så kan du altså stadig godt se os. Men lige nu er vi sådan, vi er stort set usynlige. Okay, lad os prøve at slå her. Ja, når hvis jeg angriber nogen, så kan man se mig igen. Nå, det er se, jeg slår folk. Her træner jeg. Okay, lad os prøve at blive usynlige igen. Så der, nu er vi usynlige igen. Selvfølgelig kan folk nok godt se mig, fordi der er rimelig mange her, som vi får rimelig hurtigt op her. Men jeg gætter bare lidt på, at jeg slår op til, vi har 1000 på engel eller i det her string her. Og så ser vi det nye move der, og han flyver ham der. Mega sejt. Og vi rapper faktisk 1000 ud, så det går rimelig hurtigt, så vi kan se. Nu kan vi bare løbe tilbage, og en dag er usynlig tilstand. Ej, vi er stadig ikke helt usynlige. Lad os prøve at starte lidt mere med Saf her. Han er rigtig, rigtig glad for os. Godt. For nu af, så kan du presse R til at execute den her. Så R, det er et nyt spil, vi har fået. Så vi har C for slå, så har vi T for besynlig, og så har vi fået R her, som er helt nyt her. Og det, ja, det er sådan. Okay, jo mere styrke vi får der, jo større og bedre vil det blive. Okay, den næste move, jeg vil lære os, det er damage reflection. Det vil sige, at vi skyder skade, som andre giver os tilbage på dem igen. Og det er altså, når din krops tunghed, når vi er blevet stærke nok, sådan i kroppen, altså med armbøjninger, er højere. Okay, når den er højere end din modstanders first rings, okay, så kan man simpelthen skubbe skaden lige tilbage i hovedet på dem selv. Det er mega smart. Så hvis de har slår os med deres fist ring, men vi har mere, vi har stærkere brystkasse, tror jeg vi kalder det, så slår vi altså al skaden lige tilbage i skallen af dem, og så er det bare GG. Okay, men i de fleste tilfælde, så det vil ikke, så det skader ikke lige så meget igen, så det er ikke så tit, at det bliver rimelig stærkt. Okay, men ja, det er sjovt. Ja, så man giver kun 10% tilbage af skaden. Okay, og man tager stadig 90% tilbage, så det er sådan lidt, nej, det er sådan lidt ligegyldigt. Så hvis man skal give al skaden tilbage, og tage ingen skade, så skal man have en krops stærkhed 10 gange højere end min modstanders fist string, altså håndslag. Okay, 10 gange så meget er ikke så meget, men han snakker mega meget. Okay, do you know the city port? Okay, nu fortæller man hemmelighed. Kender du en eller anden byport? Nej, det gør jeg ikke. Hvis ikke, så kan du finde den ved at krydse broen lige over der. Og derinde, der er der en hemmelig sted, hvor vi kan træne vores krop langt hurtigere, end vi kan normalt. Okay, hvis du træner derinde, så får vi meget mere effektiv, meget mere, vi får flere point ligesom med sten derovre, samme koncept. Men vær forsigtig, man kan nemt dø derinde, så lad være med at presse selv for meget. Hvad mener han med det, mand? Nu gør han da mega nervøs, mand, så du kan nemt dø derinde, det kan du bare ikke sige til mig, mand. Okay, du kan komme tilbage til mig, når din krop er stærk nok. Okay, hvad står det? Nu, gå nu. Han skal have søvn. Turn on. Han siger, tag min auto-training bot game pass. Hvad er det? Vi er stadig usynlige. Det er jo bare lidt af en game pass, man kan tage på. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, vi løber imens. Min plan er at få 400 points, og så sætte det her mind op her, fordi jeg tror, det er rimelig godt at gøre. Men det er i hvert fald, altså jeg tænker, man kan få nogle rimelig fede spils med det der mind der noget der. Han snakker med en game pass. Det ved jeg i hvert fald ikke helt, hvad er, men det vil jeg gerne have. Jeg vil gerne have game pass. Jeg har slet ikke fået noget game pass. Se, det er det her. Og det er ikke, når det kommer næste update, så får man auto-training, så man træner helt automatisk. Det er sgu da genialt. Det kan også være, at du skulle streame det her. Det kan også være meget sjovt måske. Jeg ved det ikke helt. Det kommer lidt an på, hvor interesseret I er at se det selvfølgelig. Så hvis I er mega interesseret i at se det, så vær sikker på at smadre det like-knap fuldstændig. Således at det eksploderer fuldstændig, så den ikke eksisterer faktisk. Nej, det må gerne eksistere. Men vær sikker på at smadre den. Og så hvis I smadrer den, så skal I give mig en ny. Det må jeg lige love mig, for ellers har vi ikke nogen like-knap. Jeg tror, jeg skal gå over den her bro. Var det den her bro, jeg skal gå over? Jeg er rimelig sikker på, det den her bro her. Jeg skal træne det her, min krop nu, og det er mega fedt. Og vi er stadig usynlige, så det er mega fedt, men vi kan lige gå ud af det. Usynlig. Ikke usynlig. Usynlig. Ikke usynlig. Vi burde faktisk hoppe, mens vi løber.
fordi vi bliver nødt til at træne alle de her ting her. Som I kan se, så bliver vi hurtigere og hurtigere og hurtigere lige nu. Okay, jeg kom ned i en eller anden tunnel her. Jeg ved ikke, er det fordi jeg løber mega hurtigt. Jeg tror, jeg kan løbe op væggen. Åh, jeg kan ikke løbe op væggen. Okay, lad os lige prøve at træne her. Okay, det er heller ikke her. Jeg ved ikke, hvor skal det her, det er et nyt sted. Her har vi ikke været. Okay, sig. Nå, det var der. Den der himmel, det var der, den der byport var. Som vi skulle gå igennem. Fedt, mand. Jeg har fundet ud af, hvor vi skulle være. Vi skulle over den her bro. Men så var det, hvor skal vi så hen? Okay, hvad skal vi herhen? Skal vi træne lige her? Vi træner lige her. Det var heller ikke der, vi skulle træne. Hvor skal vi træne hen? Det er lidt mysterium om at finde ud af, hvor vi skal træne derhen, fordi... Men vi er kommet ned til havnen nu, og det er simpelthen derfor, den hedder Cityport. Hvad skal jeg gå herop? Wow! Vi skal herind, er ret... Vi skal så meget herind. Og vi... Okay, jeg tror faktisk, det herinde, der må være sådan et... Hvad er det her? Så skal man have 10.000 af det. Og der skal man også have 10.000 af det. Der er sådan nogle bade og sådan alle mulige ting, vi kan træne. Ham her sidder der og chiller. Nu ved jeg, hvad det er. Så det kræver 100 af det der. Så kan vi træne det der. Så det, vi skal være herinde. Så hvis vi har 100 af det, så kan vi komme ned i det der bad der. Og så kan det sige, man tager skade af at være deroppe. Kan I se det? Man tager skade af det, men når man er i det der kulde der, så får man åbenbart trænet sin krop. Så sådan noget. Nej, hvad laver han, mand? Jeg har også det der angreb der. Det var så meget det her angreb her, han lavede. Det var så meget. Vi går tilbage og angriber ham nu. Det er fint nok. Han var ikke særlig stærk. Jeg blev bare bange for ham stærk. Vi ved, han er ond nu. Så når vi ser ham igen, så angriber vi ham så meget og tager så meget hævn. Så nu smører jeg ned lige i... jeg angriber ham der en uge, og så er det bare... Jeg gider simpelthen ikke følge på i det der. Okay, jeg tror, han er gået igen. Han er gået igen, ham der. Han er gået igen. Oh my god. Hun er ond, hende der. Lad være. Hold dig væk fra mig. Hold dig væk fra mig. Hun er mega ond, hende der. Vi træner her. Hvis ham der angriber nu, please ikke angreb mig. Please ikke angreb mig. Okay, folkens, efter lige var hernede en gang og fik trænet, jo stærkere, jo mere body masse du får, jo længere tid kan du faktisk stå her og bare træne det her. Så det er mega, mega fedt det her. Det går rigtig godt lige nu. Vi fyrer bare en masse af det her nu. Vi får kun 10, før vil vi kun få 5, og vi har faktisk nok nu til at komme tilbage. Så nu skal vi bare tilbage ud af det her, fordi at, I kan også se, det er rimelig svært at komme derinde. Okay, vi er nødt til at hoppe ned mere, tror jeg. Jeg tror, det giver os en masse at hoppe. Jeg ved ikke, okay, jeg tror ikke, vi kan gå på vand. Altså det tror jeg, det er lige lovligt at riske det at gå på vand. Men nu går vi i hvert fald lige tilbage der til ham ned, for han har glædet sig mega meget, hvad jeg har hørt, til at lære os et nyt spil. Så nu har vi altså, vi har den her fireball her, som er ret fed. Som I kan se, den er ret fed, den her fireball her. Hvordan kommer jeg derop, mand? Og så har vi selvfølgelig det her, og så har vi det, vores normale slag på C, som I kan se der. Så det er mega fedt. Okay, så i mellemtiden, jeg ved ikke om vi også kan løbe. Vi kan træne tre ting på samme tid, kan I se det? Jeg tror, ja, vi træner både jump, move og vores fest nu. Det burde vi så meget gøre. Så mens vi løber, skal vi huske at træne det her, samtidig med at vi slår. Det er smart det her, hva? Det vidste jeg nok ikke lige, man kunne, hva? Det er godt, jeg lige kunne guide jer lidt til det her. Jeg er spændt på at se, hvad ham der siger, for vi kan lære det. Så indtil videre har vi lært at blive usynlige. Vi har lært at sende en fireball afsted. Og lidt spændt på at se. Nu, han sagde, at vi lærer et nyt move. Er det ikke nok? Han sagde, at vi lærer et nyt move. Er det ikke nok? Jeg mener, han sagde, at vi lærer et nyt move. Finder vi i hvert fald ud af lige om lidt. Okay, vi er tilbage nu. Okay, vi er tilbage nu. Vi skal snakke med ham nu. Klik her for at snakke med ham. Det gør vi. Hey, Saf. Godt at se dig. Don't worry. Det er et passivt skill. Okay, så nu får vi et skill, som vi behøver at trykke på noget, men som vi kan bruge. Okay, så man skal ikke bruge det hele tiden lige præcis. Okay, ja. Men hvis man tager det på, så auto-reflekter man alt damage for dig. Okay, nice. Så man skal ikke selv trykke på noget. Den gør det bare. Okay. Kan du huske den der med, at man kan gå på vand joke? Nej, hvad? Du kan faktisk gå på vand, men du har brug for at løbe rigtig, rigtig hurtigt for at gøre det. Og farten alene er ikke nok. Du er nødt til at bruge en streng. Du skal være stærk psykisk også. Og det der mind der, som vi skal træne. Okay, han har nogle træningstips for os. Okay, jeg ved det er hårdt at kontrollere med når vi løber rigtig hurtigt. Ja, men du kan lave al din den måde du bevæger dig på langsommere ved at putte mere vægt på min krop. Okay, så jo mere vi kommer til at veje, det er så det her vi har trænet nu, så bliver vi også tungere, og det bliver svært at løbe hurtigt. Ligesom, whatever, et eller andet med Dragon Ball. Ja, jeg har faktisk ikke set Dragon Ball i meget lang tid, så jeg kan rigtig, rigtig huske den reference der. Men fair nok. Okay. Jeg kan equip it by pressing 4 og choose the vægt, du ønsker at bruge. Okay. Men lad være med at putte for meget vægt på din body, fordi det vil gøre dig rigtig, rigtig langsom. Okay. Jeg kan sige, når jeg har 1000 movement speed and 1000 psychic power. Okay, så det er vores næste quest her. Så der har vi kun 100 nu, så det er vel sådan lidt langsomt med. Så det jeg egentlig tænkte, vi ville gøre, det var at hoppe herind, fordi I kan se, så det vil nemlig opgradere den her psykisk power for... Og det koster kun det der. Wow, det koster kun 200. Når de andre koster også kun 200 nu. Nå, det koster da 440.
whatever. Så vi kan også bare lige smide movement speed op, for det er ligesom det, vi skal træne nu. Så lidt afhængigt af, hvad vi træner. Så nu får vi altså 4 movement speed, og vi kan også få det her cykel power her. Så den her, der kan vi simpelthen vælge det, hvor meget vi bruger. Det her, det er så i ton, så det er i kilo, så det er sådan lidt, hvis vi sætter alt på, så er vi mega langsom. Og det er, hvor meget vi reflekterer tilbage af damage. Og nu kan vi, det kan vi simpelthen bruge til at styre, for hvor hurtigt vi også skal løbe, så nu kan vi tage op på den der trappe uden problemer. Det er mega fedt, og det er altså på 4, den ligger. Så mellemtiden med, at vi også skal løbe, vi skal også løbe, og I kan se, det tager lidt tid at løbe op, så det tager lidt tid at løbe op, men vi skal også træne det her cykel power op her, som selvfølgelig også trænes op, det tager os 4 gange. Men jeg tænker først lige, vi løber os op til det der 1000 der, og så træner vi cykel op der, hvor vi bare sidder og mediterer et eller andet fredeligt sted. Fordi jeg tror, vi kommer til at kunne løbe på vand, og det vil jeg gerne lige have med i det afsnit her. Så stay tuned, gang, så vender tilbage lige om lidt. Okay, folk, jeg er nu tilbage og træner det der, så jeg er lidt spændt på at se, hvad han kommer til at give mig nu, ham af Safar. Han er virkelig en virkelig sød fyr, men det er et sjovt navn, og det er ikke så super ældre en rose i munden, men okay, fair nok. Det er fordi, han er en gentleman, det derfor. Okay, nu kan jeg løbe på vand. Okay, jeg kan løbe vand på nu. Okay, ja, det kan jeg tage fra det her, ligesom damage reflection. Okay, nu er du rigtig, rigtig hurtig i forhold til, hvad du var for første gang. Lige præcis, der var mega langsom, mega tyk. Nu er jeg bare mega hurtig, og det er mega fedt. Men jeg mangler stadig en af de mest vigtige superhero kræfter, og det er det der med at hoppe. Så nu kan jeg hoppe rigtig, rigtig højt. Nej, det er det, jeg skal øve mig på, så jeg kan jagte og stikke af for folk. Okay, fordi ja, men det er ret nok. Så det vi skal have nu, det er noget, hvordan vi kan hoppe højt. Så det er det, vi har med til at træne nu, så vi hopper højt. Jeg ved ikke, om han vil tage at træne et eller andet bestemt sted. Det glemmer jeg faktisk at læse. Det kan jeg altid lige læse bagefter på den her, på videoen her, fordi det er til mig at teste nu, og det er jo at se, om jeg går på vand. Jeg kan gå på vand nu, siger han. Åh, jeg går på vand nu. Jeg kan ikke. Okay, ja, jeg står på vand uden at løbe. Så det her, det kan jeg tage fra og af og på og sådan noget. Men hvordan gør jeg det? Er det ved at sige on equip? Hvordan tager jeg det fra? Hvordan tager jeg det fra? Okay, jeg ved ikke, hvordan han sagde, jeg kunne tage det fra af. Men hvorfor skulle jeg tage det fra? Det er da mega fedt at kunne løbe på vand. Det er mega fedt at kunne løbe på vand. Vi kan løbe på vand nu, mand. For det er sindssygt, vi kan løbe på vand. Vi kan løbe på vand, mand. Yeah, let's go, mand. Ses, mand. Jeg er den nye Jesus i Roblox XD. Jamen, han kan også løbe på vand. Han er også mega glad for, at han kan løbe på vand. Okay, vi fighter ham der. Vi fighter ham der. Vi har ikke taget nogen fight endnu. Han flygter fra mig. Okay, hvorfor kan jeg ikke kaste? Jeg kan ikke kaste den. Jeg kaster ham stadig. Okay, han er virkelig bange for mig, ham der. Jeg vil dræbe en eller anden. Kom du, mand. Okay, han er en kylling. Han tør ikke fight mig. Vi fighter dem her. Vi nakker ham. Er jeg klar? Okay, jeg tager selv damage der. Ej, vi kan ikke dræbe ham, fordi han har det der damage effekt, så han er mega meget stærkere også, og vi kan slet ikke gøre ham noget, så vi prøver at ikke dræbe ham, så tager vi selv mega meget skade. Det er ikke særlig praktisk, men imellem så kan vi løbe på vand her rundt den episode af. Hvis I gerne vil se mere, så vil jeg sikre på at smadre like-knap fuldstændig. Der er ikke så meget at sige, hvis du ny og endnu ikke har subscribe til min kanal, så skal du være mere end velkommen til at trykke på subscribe-knappen for at blive en del af Focus Gang, men selvfølgelig også for at holde optaget på mega mange kommende videoer. Jeg runder af nu med en mega fed video her i Roblox. Jeg håber, jeg får en rigtig, rigtig god dag, og I godt kunne lide den her video her. Vi ses, det var Focus Games her. Hej, hej.